ser det næsten, så tager de over. De kan tænke, hvad var det? Hvad var det? Hvad lavede han der? Det er sgu da fordi, de prøver på det dejme mad. Jamen, det er det. Ofte så kommer de, når vi kommer op ad trappen, fordi de kender igen os. Ja. Så fordi det er også, der giver dem mad. Ja. Der må jeg bevare isen med. Det skal vi fælde. Der får et godt god effekt ud af at give noget mad, der det bliver bare alle de store fødsler står gennem. Måske en video af klovnfest.